Det er 2 stange. I midt? Nej, over på den her side. Nå, ja. Så hvis den er rød, skal det fint. Rød pind. Du vil også være med på videoen. Ja, det... Du vil sætte den her i midten. Så tænker jeg bare, at vi sætter kameraet op. Ja. Der er et gult hul derovre. Den er ikke åben i... Skub. Skub. Så. Skal du have den ned i den der skål? Nå, er det fint? Ja. Skal du sætte den i den der? Okay. Det går jo forfærdeligt, det her. Vi bliver ikke klar til klangfest. Det gør vi jo. I år til klangfest, så sætter bare et eget telt der alene. Ja, det kommer i hvert fald. Det ved jeg ikke, hvordan I gjorde. Ja. Man kan lave sådan en timelapse, eller ikke timelapse, men sådan... Ja. Nå. Samme kamera, men så over sådan små steder, og så er der flere indtryk. Ja, det er rigtigt. Ja. Den er i bunden her, så kan du bare... så er der sådan en plastikskål. Så. Ja. Den skal du sætte den i. Bare tage fat ned i enden, og skubbe den herop. Det er jo godt, det. Ja. Så bare plukker i, eller? Ja, det er bare. Du kan bare sætte en pløkke i den snor der. En i hver side, og så tror jeg, det er godt. Hvad? Ja, så bare strække den godt ud. Ja. Eller så sæt en herned i det her. Nå, ja, den skal vi have ud. Ja. Yes. Mindre stykker den her. Jeg tror, der skal plukke dem der. Men det kan jo ikke, den sidder jo ikke her. Den kan ikke sidde op. Den kommer bare til at gå op. Nu er det lidt først, ikke? Er det ikke fint? Det er meget godt. Jo, nu har vi teltet. Tre øl. Ja, man må ikke ryge til en festival, det går ikke. Det tror jeg ikke.
godt, jeg havde noget solfugle. De måtte godt være der. En skjorte.